fat i øjnene. Ja, du har... Åh, der er en creeper. Du har 9. Jeg har faktisk 11 i øjnene. På dig. Har du 11? Jeg synes ikke ligefrem, der var den store underholdningsværdi i at se os rende rundt og lege idioter og lede efter ender, men 10 dage træk. Så vi sprang lidt let og elegant henover, og så har vi også fået bygget en monster-spawner, eller en monster-fælde herop, som først nu er begyndt at virke effektivt. Og ja, det er stort set det. Så vi har fået Tower of Pimps med sne på toppen, kan jeg se. Og de er klar til at gå ned der, hvor den vi slap sidst ved vores endportal. Forhåbentlig så kan vi finde den, men jeg tænkte, om vi lige skulle sove først, så vi ikke... Vil du bare ødelægge spændingen? Det er jo det. Altså, så bliver det bare sådan en kedelig rejse. Nu har vi sluttet på en cliffhanger alle de andre gange. Hvorfor så ikke også starte på en? Det er selvfølgelig rigtigt. Og jeg har fået en tower, eller en bed of pimps. Der er bare creeper igen. Det er en sær tiltrækning kraft, du har på dem der. Vi kommer ikke rigtig tilbage her til, vel? Ikke. Så er vi bare lidt ligeglade. Hvis vi gør, så er det med ægget, forhåbentlig. Det er rigtigt. Det kan vi jo altid reparere bagefter. Kan du vejen? Nogenlunde, tror jeg. Det har jeg selvfølgelig heller ikke taget med nu. Det er typisk. Jeg har et kort. Så er der en af os, der har et kort. Hvor fanden? Der var du. Men jeg ved jo så selvfølgelig bare ikke, hvor det var. Bare følge efter mig. Jeg ved, det var nogenlunde den her retning her op mod det bjerg, der ligger her hen i horisonten. Så havde vi jo markeret det med nogle fakler. Vi ved da i hvert fald, når vi ser det. Ja. Jeg kan så fortælle, at Søren han er ikke så god til at finde markeringer med fakler. Men jeg kan så ikke huske, om det du er forsvundet på min skærm. Nu har vi selvfølgelig lavet alle om til ejer for ændre, så vi kan ikke bruge en af dem til at vise os den retning. Det kan du da godt. Hvad siger du? Det kan du jo netop lige godt. Altså, nu kan jeg gå en bruge det kan du jo lige præcis. Eller kan jeg? Vi har jo to i overskud. Det er da, når du ikke har lavet den, at du bruger den som til at teleportere dig. Kan jeg bruge dem her? Ejerfænder, kan jeg bruge dem som teleporter? Eller til at vise vej? Det er dem til at vise vej. Det kan vi jo godt... Men tror du ikke, det er på den anden side af den her ude? Over? Det var den her vej. Ej. Og du bare ført mig på vild spor, hva'? Lige med, så hiver jeg dig med ind i en busk, Jeppe. Søren. Nu ved vi jo ikke, nu har vi ikke fået nok analyse fra Google om, hvem der ser vores video, så det kan vi ikke tage hensyn til endnu. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg mener, det var på det. Jeg er ikke så god til at hjælpe dig, fordi det spawner sådan lige foran mig. Hvor fløj den hen?
Ja, nu må du så ikke kaste flere. Hvad siger du? Nu må du jo så ikke kaste flere. Ja. Der, jeg kan se fakler. Hey. Oh, du bare afsted. Der er lige sådan en hel mur, der loadede foran mig. Du er så dygtig, Søren. Og det var så her, vi slap sidst. Jeg dropper lige vores seng. Vil du også have nogen at smide i? Ja. Nej. Jeg kan godt høre, at du arbejder i en skole. Ja, ikke? Jeg passer børn til daglig. Nej. Ups. Hoppede du ned? Jeg gik på kanten, jeg hoppede ikke ned. Hvad fik du sovet i sengen først? Kan vi ikke, nej, jeg tror ikke engang, vi kan sove hernede, jo. Crap. Og det er stadig ikke nat, så jeg kunne heller ikke sove i sengen. Jeg kan lige bruge tiden på at bygge en bro over til kanten. Vi spawner midt ud i ingenting. Nå. Det gode er, at der ikke er særlig mange tårne, så vi kan se, at vi skal ud af. Kan du komme igennem portalen igen? Nej, fordi jeg står på en obsidian blok. Jeg kan ikke, så skal jeg dø. Altså, det er ret mange gode ting, der går tabt, så. Ja. Men jeg kan smide kisterne, og så kan jeg fylde mine ting deri. Og så kan jeg dø. Så kan jeg så godt nok hele vejen. Ja, og så gå hele vejen tilbage hen fra huset, ja. Af. Spørgsmålet er, om det ikke er det værd for at sætte mit spawn ned i... Jo. Portalen. Det kan der selvfølgelig være noget om. Jeg har snebolde med. Så kan jeg bruge dem. Hvad siger du? Jeg har snebolde med, så kan jeg bruge dem imod ja. Enderdragen. Okay, broen er på plads. Jeg vil lige bygge et lille indhak. Stadigvæk pænt lang tid til, at det bliver nat. Jo. Nu stiller jeg mig bare her, og så når du redigerer den her, så kan du bare spole frem på mit billede, og man kan se solen, der lige så stille går ned. Ja, nok. Jeg har efterladt alle mine gubbins i en kiste. Ja. Jeg spawner lige ved siden. Fell out of the world. Fedt. Sådan. Der var ikke mere, vi skulle have med, vel?
Nej. Ah, vent på, at det bliver nat. Nå, men det var godt, at vi sov først, inden vi tog herhen. Tror du, man kan bruge lava til noget i... Hvad siger du? Tror du, man kan bruge lava til noget? Ikke noget, jeg ved faktisk ikke engang, om du kan bruge noget i The End, om du kan hælde det ud. Det må vi finde ud af. Lidt ligesom, du heller ikke kan bruge en spand vand med i den der. Ja. Det finder vi ud af for hele verden nu. Aldrig nogen, det er en world first. Jeg er sikker på, at der er mange, der... Sikker på, at der er rigtig mange, der gerne vil have besvaret det spørgsmål. Fordi vi er jo de første, der nogensinde krydser den nether. Og bare det er jo lige, det skulle ske ved et uge, ja, ja. At jeg faldt ned i portalen. har du noget mad? Ja. Er du sulten? Jeg brugte næsten alle mine hunger. På den løbetur der. Jeg kan godt få en mere. Så spiser jeg det lige sammen med dig. Se hvornår. Okay. Du kan godt sove. Nå, så er vi klar. Nå, okay. Velkommen til hjemme. Det var lidt udramatisk. Det er lidt skræmmende at være hernede uden armer eller noget på. Jeg tager lige nogle af dem. Og nu skal jeg nok lade være med at tage alt dit. Ja. Så det er vel egentlig bare at gå i krig? Ja, det er det. Vil du lave snow golem, så begynder jeg at tage... Så begynder jeg at tage tårnene ned. Ja, har du taget græskar med os? Så husk nu bare, Søren. Kig dem ikke i øjnene. Jeg kigger ned i jorden, Jeppe. Så er de dine bedste venner for altid. Kigger ned i jorden. Jeg kan allerede nu se, hvor vi skal hen. Vi er ret tæt på. Oh. Fik it. Og så var der allerede en livsbar for Enderdragen ved mig. Kommer lige så snart man hopper ind. Okay, jeg har taget 3 tårne. Åh, jeg tager næsten. Der er kun 2 tårne, jeg skal op til, kan jeg se. Nej! Hvad skete der? Hvad sker der? Det var bare... Mine sneblokke forsvandt bare, da jeg lige havde sat dem. Jeg troede, at det var fordi, de smeltede eller et eller andet. Nu må du ikke dræbe den, inden jeg har lavet de her snow golems. Der er stadig 2 tårne, jeg kravler op til. Det bliver næsten det værste. Nu er der... Hvad er der ikke blevet skudt endnu? Det er heller ikke. Det er
først, når vi begynder at angribe den, tror jeg, at den angriber os. Kommer mine pile stadig ikke helt hen? Jo. Jeg hører noget. Sådan. Nå, okay. Det var det første. Så må vi bare den ned. Åh! Oh! Der er et eller andet. Der er en drag, der slår på mig. Pist. Er du helt... Er det dig, der er lava nu? Okay. Ja. Jeg ved ikke, om det gør noget som helst. Ja. Ja. Læk, læk, læk. Åh! Oh! Fanden var det. Åh! Oh! Jeg tror bare, vi skal vente på, at han det er... i midten. Fordi ellers har vi ikke en jordlig chance for at... Jeg synes i hvert fald, det er lidt svært. Men jeg har da ramt ham en gang, kan jeg se. Kom nu. Sæt dig. Kom lige og sæt dig. Kom nu. Jeg har et diamantsværd lige til dig. Ja, han kommer der. Åh! Oh! Ja. Åh. Oh. Spytklat. Spændt for at se, hvor højt et level vi kommer, når vi har besejret ham. Hvad er du nu? Ikke noget jo, jeg er lige død. Nå ja. Ja ja. Den omvendte verden i forhold til det første afsnit. Det er måske også meget godt. Det fremstod som en pro til Minecraft. Du. Bare to mere sådan nogen, så er han væk. Aggroede han på dig, eller hvad? Fordi jeg mistede i hvert fald ikke noget. Jeg har overhovedet ikke cheesede på mig. Jeg ved ikke, hvad du gjorde. De ligger der. De ligger der. Killed by Ender Dragon Breath. Ja. Jeg flyver rundt nu igen, så... Okay. Hvor er du hen? Bukser, jeg tager lige... armor på igen. Lidt armor på. Det er skræmmende, jeg er den eneste, han går efter nu. Okay,
Okay, jeg tager lige dit diamantsværd. Det må jeg trods alt være det vigtigt. Så det ikke kan svinde. Au, for fanden. Ja, men jeg kommer nu. Ja, jo. Tak. Nu dør jeg. Kom nu. Samle op. Oh. Hvad fanden er det, der rammer mig? Fordi jeg synes ikke, at det er i nærheden af... Har du taget mine pile? jeg kravler lige lidt væk, så jeg kan få mine armer. Ja. Shit. Det er lidt svært at skyde på ham. Ja. Når jeg ikke har noget at skyde med. Arrow to the knee. Tak. Så bliver jeg smasket i. Jeg kom ned på et halvt hjerte. Jeebus. Jeg er ikke glad for os. Det må være instakill i på de svære. Minecraft er for instakill. Det skræmmer nu, når han kommer så tæt på. Ja. Nå, tilbage. Hvad level er du? 53. 64, ja. Hold da. Jeg går ned og henter pesten. Ja. Hvis du lige gider, har du noget at bygge rundt med, sådan så vi kan komme der? Ja, jeg har nogle træblokke. Ja. Ja, det var da succesfuldt. Jeg tror, vi døde begge to. Ja. Det kan ske. Ja, ja. Der er altid noget, vi ikke døde begge to på samme tid, så tror jeg nemlig, vi skulle have startet forfra. Tror du det? Sådan med hvor meget? Med at bare ændre dragen, ja, eller? Ja, med at han havde fuld liv igen. Okay. Det. Oh. Skal jeg? Ja, gør det. Yay. Hvad skal vi så med den, Søren? Den skal ikke lade sig ramme hjemme i vores hus. Som et evigt bevis.
at vi var, at det var et succesfuldt skal vi spille. Ja. Man kan ikke få en ny ændredrag. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Det tror jeg ikke. Og det er jo den eneste boss, der er lige nu. Det her, det bliver 63 versionen. Det her, det bliver et kort afsnit. Nej, jeg ved ikke, hvor lang tid vi har optaget. Min, den siger 26 minutter. Det passer også meget godt med, at det er til et afsnit. Er du hoppet ned? Ja, et kort afsnit. Et lille afsnit. Ja, ja, jeg er hoppet ned. Jeg ser end credits lige nu. De er meget lange, kan jeg så fortælle dig. Okay. Så du siger bare B. Okay, man får ja, det, ikke... Du får ikke en ny endodrag ved at hoppe ned igen. Nå, okay. Det var jo utroligt dumt, vi gjorde det, fordi jeg har stadig ægget med mig. Det var meget heldigt. Ja. Yeah. Det kan være, at der kom en ny, hvis du havde efterladt ægget. Fordi det er jo et spornæg, er det ikke det? Det er bare sådan et... Nå. Du kan ikke bruge det til noget, udover blære dig med. Nå. Det er bevis på, at jeg har slået ind. Okay. Jeg ser dog frem til, at jeg skal enchante mit næste svær. Det skal nok blive sjovt. Ja. Jamen, er der ikke en max, der hedder 30? Jeg ved ikke, om max det er 30. Vi skal lige sove. Det er nat. Åh nej, er det nat? Vil helst ikke dø med sådan. Ægget i min hånd. Jeg kan så til gengæld ikke rigtig bruge sengen, kan jeg se. Sådan. Yay. Og følgeskabet vendt hjem. Succesfuldt. Denne blok er skabt, når du eller er blevet til, når du har slået indredragen ihjel. Der står ikke, at den kan bruges. Okay. Ah! Jeg hører bare et åb, og så ser jeg bare J. Vest bare falde halvvejs ned igennem verden. Nå, men der skete ingenting. Nej. Det var værre, hvis der havde været lava for noget. Jeg er overbevist om, at det lava, jeg smed ind i det end, det er bare... Det gjorde forskellen. Ja. Det er derfor, vi kun døde én gang hver. Det skulle være pænt, hvis vi selv var hoppet i det med en fejl. Det var lidt træls. Åh! Hvad nu? Jeg var bare lige ved at ryge under isen. Vi kan lige se, om der er hvad laver du sådan? Et tag på, hvor højt man kan level sine ting, og vi laver en bue. Men hvad laver du? Mm? Er du ikke på vej hjem, eller hvad? Jeg vil meget gerne lige... Det går bare lidt langsomt. Hvad? Det går bare lidt langsomt for dig. Men jeg kan se i vores hus nu. Jeg er oppe i din gravel-søjle. Okay. Nej, det er den forkerte søjle, jeg går efter. Jeg kan heller ikke forstå, hvorfor du gik den vej der. Men jeg tænkte, det må jeg hellere overlade til ham selv. Så noget pis. Jeg ved ikke, om vi skal bygge et lille hus til vores nye erhvervet æg. Little trophy room. Nej, ved du hvad, Søren? Det tror jeg måske kunne være lidt lige meget. Tror du ikke det?
Vi kan godt bygge et hus. Skal vi bygge et hus? Hvad vil du bygge dit hus af? Jeg har rigeligt med cobblestone. Nå, det har du. Ja, jeg synes, det er meget passende, at vi bygger det her cobblestone. Sådan lidt nederen. Sådan lidt nu man håber trist. På, man ikke dør. Virkelig håber på, at man ikke dør. Hvis der er man 66 levels, mand. Jeg ved ikke, hvor vi skal bygge det her. Ja. Oven på vores mobspawner. Okay. Omgivet af flammer. Jeg er sikker på, at der ikke er nogen, der springer det i luften. Yes. Jeg kan også høre, der er mobs derinde. Men så virker den, for en gangs skyld. Se, det hjælp, at jeg... Godt, du lige gravede... At jeg gjorde den større. Jeg gjorde den lidt større. Er det midten? Det er jo ikke noget, seerne ikke har... har det, set. Har det er jo vores mobspawner. Mig, der øsler vores diamanter væk. På en spade. Jeg ved ikke, hvor stort det er. Det kan godt være, at jeg lige lavede den lidt for bred. Jeg tror, det er fint her. Der? Nej, okay. Det kan vi godt. Skal du bare være kvadratisk i stedet? Det... Det kunne være, at jeg skulle have taget en pickaxe med. Nej, den er bare fin, sådan. Tak, Jeppe. Jo. Jeg faldt lige igennem den sten, jeg lige havde sat. Skal vi have et lag mere på? Hvad siger du? Jeg sætter lige et lag mere på. Så går jeg lige ned og laver nogle fang. Jeg har ellers 21. Nå. Tror du ikke, det er nok? Det kunne godt være blevet bygget bedre. Ja, ja. Det kunne også være blevet bedre. Der er sådan... vorder, der stikker ud sådan rundt omkring. Der er sådan vorder af cobblestone, der stikker ud sådan rundt omkring. Er du en dør med? Nej, det kan jeg lige lave. Nej. Står der et crafting table? Synes du virkelig, der skal være et crafting table herinde? Hvad siger du? Synes du virkelig, der skal være et crafting table herinde? Kunne den virkelig stønne så meget helt alene? Ja. Det kunne den. Jeg ved aner slet ikke, hvad en zombie den er. Hov!
ægget forsvandt. Nej vel. Jo. Ja. Seriøst. Det må du ikke bare glitche ud af dig. Kom lige op og kigge. Ja, det må du da meget gerne. Ellers er det her bare den del, vi klipper ud. Ja. What the fuck? Og jeg har den ikke i min inventory. Det var dragen, som var ude med at trouble os på. Efter den er død. Ja. Så kan det være, der er spawnet en ny drage. Ja. Det kan det være. Jeg venstreklikkede bare left trigger på den. Og så jeg ved, du må ikke slå på den. Så forsvandt den. Jamen, det var ikke, det var left trigger. Det sker der altså. Nå. Det var da sjovt. Ikke, vi kan leve med, Jeppe. Nu har vi ellers bygget det der fine rum til den. Nu er det bare Tower of Pimp derinde i stedet for. Ej, ja, næsten. Skal vi tjekke, om den er kommet tilbage derhen så? Skal jeg løbe over hen og se, om der er kommet en ny drage? Ja. Er du allerede på vej derhen igen, så? Ja. Ej, vil du være, jeg enchanter lige en bue inden der, hvis jeg skulle dø? Jeg forstår dig. Det er godt, Jeppe. Jeg har lige lavet en bue før. Ej, slog du mig? Du kan godt skide en pil i ryggen på dig. Dit røvhul. Sådan der. Ej, det går altså ikke det der sådan. Så er det bare det kæmpe hul. Ja. Det kan ikke blive højere end det. Det blev så også ret godt. Jeg fik Infinite 1, Power 3 og Punch 1. Så jeg har uendelige pile, der skyder med max kraft. Hov. Problemer, Jeppe? Okay. Skal jeg nok lige være at spørge? 30. Ja. Power 3? What? Lige for det er synd for dig. Jeg kan høre empatien stråle ud af dig. En level 30 boom mere, hvis det er. Skal vi prøve det? Gør det. Så må du få begge mine. Ja. Den ene den har power 2, og den anden har power 3. Jeg så også kun 37 pile længere tilbage. Men du har selvfølgelig heller ikke brug for pile længere. Lidt en flere. Men jeg brugte den næsten heller ikke. Okay, jeg fik så power 4. Ja! Meget bedre! Vil du have en af mine to andre? Helst ikke. Jeg har uendelige pile, så... Du må sådan set godt få... Jamen, så giv mig de pile, du har nu. Ja, det er det. Giv mig dem! Give me all the arrows. Give me all the arrows. Sådan. Vil du sove igen? Okay, så. Uden at se. Au. Ej!
kom fri. Alt deles ikke morsomt. Jeg er lidt glad for, at jeg fik enchanted mine ting inden der. jeg har fundet ægget, Jeppe. Har du fundet ægget? Jeg har slået på det. Det har teleporteret sig ud. Hvor er det henne? Det er ved monsterspawneren. Så skal vi bare lige have fat i et pesten igen og få det på plads. Det er, hvis du slår på ægget, så teleporterer sig det til andet sted her. Så er vi bare heldige, at det kun teleporterer sig herovre. Nu må du ikke slå på det igen. Jeg har venstreklikket altså også. Jeg ved ikke, om det gør det samme. Det er bare, hvis du slår på det, så... Jamen, det gør det jo så åbenbart. Åbenbart. Ja. Nå. Så ved hele verden også det nu. Man må ikke venstreklik. Efterlod du en piston... ...62 redstone til den ting. Så har vi den nok. Der var en piston, og... Jeg tænker, vores næste let's play i Minecraft, som bliver på survival, det kan måske være, når den næste opdatering den kommer. Fordi der kommer nye, der kommer katte med og iron golems og en ny redstone opdatering. Så kunne vi jo lave sådan en first impression let's play. Er det? Ja. Ja, men jeg synes da ikke, at vi bare skal afskrive vores lyst til at spille mere. Jeg har ægget igen. Ja, jamen, selvfølgelig har du det. Du kan alt, Søren. Nu siger du det jo selv, så er jeg jo fri for det. Ja. Er det så her, vi slutter? Skal vi prøve at venstreklikke på det igen? Det synes jeg ikke. Det er en meget dårlig idé, du kommer med. I tilfælde af, at du vil, så gør jeg lige sådan der. Nej! Men så har du gemt nu. Det har jeg. Og så er du lige nødt til at prøve at venstreklikke, og så se, hvad der sker. Ja. Hvis det sker, det er pænt. Jeg synes ikke, vi har oplevet lige så meget lag med dig, der falder ud i den her gang, nu hvor du har hostet party. Yep, det forsvinder, når man venstre klikker. Kan vi lege en ny lejlighed og finde ægget? Au. Au. Du er ikke så god til at gå rundt om ild, hva'? Der! Og der ligger lige lidt rød zombiekød ved siden af. Hey!